unknown. The world is passing me by while I'm waiting for you. Where are you? I'm wondering what to do. I'm missing you. Try to call your phone, but you left me in the cold. The streets are Electric Lady Lab og Vicky, som spiller på gitaren You and Me. Sejt gået. I var her for en måned siden, og siden da, der er jo sket rigtig meget for You and Me. Hvordan har I kunne mærke det? Jamen, det har vi kunne mærke ved, at radioen er begyndt at spille det en hel masse, og det ligger højt på hitlisterne. Og, ja. Men ellers er vi faktisk meget fokuseret på at lave pladen færdig. Hvilken følelse har man, når man, lad os sige, kører en taxa, så bliver You and Me spillet? Hvordan fornemmer man det så i kroppen? Sidder man og holder øje med, om chaufføren sådan skruer op eller ned, eller nynner med? Jeg beder mig om at skrue op og sige, det er mig, det er mig, det er for vildt, det er mig, der synger. Ja. Det var mit næste spørgsmål, giver man sig til kende? Det har jeg gjort, det gjorde jeg forleden nat. Ja. Hvad skete der? Jamen ikke noget, han sagde mig, hvem er du? Hvad? Nå, okay, hej, hej. Tillykke med det, sagde han, okay. Eller et eller andet. Der skulle mere til at imponere ham. Ja, ja. Altså. Du var den femte, der havde sagt det der i aften. Ja, det var det, jeg tænkte. Med det nummer. Nok bare sådan freaking der.